Store chancer, men AG spillede godt kontrafodbold. Gregers Ulrik er kommet ind og finder Bajs Özkan. Og følg den bold. Sådan ser det ud, når man scorer sit første mål i Faxe Kondi-ligaen. Helt umodståelig skud for Prime Sasa, og Özkan lykkelig for sin første scoring i den bedste række. Så mangler der godt 5 minutter af kampen. Gregers Ulrik igen tog godt del i spillet. Mikkel Schøring, der blev skiftet ind, tilbage til Ulrik, og 4-0 til AGF, der tager en stor revanche for de sidste to store nederlag, ligeledes på 4-0 i Odense. Dejligt kommer han op, Gregers Ulrik, og 4-0 til aarhusianerne. Stampe selvfølgelig godt tilfreds, men til gengæld var der hurtig kø hos udgangene på Odense Stadion. Helt skidt blev det til sidst hos OB. Dennis Sim smider bolden væk. Tommy Nielsen med chancen for 5-0, men det bliver ved 4-0 til AGF. OB har bolden mest, men kan ikke score. Vi har en fantastisk defensiv spiller, der godt kontrabold i dag. Holder fast i bolden, men 4-0 det er overkanten. Jeg er ikke den store langskudskytte. Jeg ved ikke, jeg får bolden, og så hakker jeg den bare over. At den så sidder så godt, det er jo kun godt, ikke?